Så, nu er der ikke mere end en halvanden time eller sådan noget til, at jeg skal afsted. Jeg har pakket min rygsæk med en masse mad. Og kold kaffe, som jeg forventer, når jeg spiser den dåse bønner, jeg også er med. Kidney beans. Jeg kan bruge konservesdåsen til at varme kaffen i. Det er i hvert fald planen. Jeg har også nogle tebreve med, og frugt og grønt, og hvad man ellers nogle gange har behov for. Jeg har også tænkt på at tage en gang rodfrugter med, men jeg har ikke pladsen til det. Så det må jeg lade være med. Eller det kan jeg ikke få med. Vejret lige nu, det ser sådan en lille smule overskyet ud, men ifølge DMI skulle der ikke komme. Hvis der kommer noget regn, så er det et par millimeter. Men jeg har det meste af mit udstyr er i hvert fald vandtæt til et par millimeter. Også mere. Min jakkesær og min pandelygte. Min nye pandelygte. Ja, jeg har den samme jumper på, som jeg havde sidste gang. Det er sådan lidt en lucky jumper nu. Så den skal jeg have på. Så jeg har sådan set det samme tøj på. Jumperne er blevet vasket, men det... Jo, det er de faktisk alle sammen, men joggingbukserne, dem må jeg ikke vaske. Det er også lige meget. De er fine, som de er. Jeg tager lidt bedre sko på i dag, der har lidt mere støtte. Og lidt bedre kvalitet. Og som også er regn til det. Eller i hvert fald en smule regn til det. Jeg er lidt ekstra nervøs i dag. Det er ikke fordi jeg skal ud om når det bliver nat. Jo, det er jeg også. Fordi hvis der nu skulle ske noget, så er det jo nat. Og så er der i hvert fald ikke nogen, der ser mig. Jeg har så den mulighed, at jeg har sådan mit røde lys kan blinke for at gøre opmærksom på. Men sandsynlighed for, at der kommer nogen forbi, er jo virkelig minimal. Meget mindre end sidste gang. Planen er, at jeg skal i Sydharskoven, hvor jeg ikke har været endnu. Der ligger et shelter nede ved en lille mose. Og der har jeg tænkt mig at sove i nat. Der er desværre umiddelbart ikke, når jeg kigger på kortet. Ja, nu har jeg faktisk printet et kort ud. Så jeg har det som backup. Når jeg kigger på kortet, så ser det ikke ud som om, der er en bålplads der, så jeg skal stoppe og lave mad. En kilometers penge for inden. Og så skal jeg gå den der kilometer, sådan cirka jo, ned til shelteret. Så må vi håbe, den ikke er optaget. Ellers må jeg sove på skovbunden. Det kan også godt lade sig gøre. Jeg er lidt nervøs for, at som sagt, de sidste par dage har jeg haft sådan en spænding i mit hoved. Det har jeg også nu. Og lidt ømt i min både højre og venstre side af min hals. Primært min venstre side. Nej, det er faktisk min højre. Men det har også været lidt i venstre. Og det føles ligesom om jeg har en styrthjelm, der er for lille på, eller lidt anden stil. Men det kan jo også være stressrelateret, og det er det jo sikkert. Men det gør mig lidt ekstra nervøs, hvad der foregår. Om der er noget somatisk. Den sidder jo stadigvæk der. Men det er også derfor, jeg skal ud. Jeg skal ud og komme igennem det her igen. Under lidt mere, eller meget mere usikre omstændigheder. Jeg vil forsøge efter bedste evne at optage nogle klip derude. Jeg må bruge det lys, jeg har, og se med... Det er så ligegyldigt, vi kan se mig. Vi kan se forhåbentlig. Det er mit synsfelt med den her pandelygte. Det er ikke verdens bedste, men de tests, jeg har set af den, og gennemgang af den på nettet, før jeg købte den, ser lovende ud. Den er 70 lumen, så den lyser rimelig kraftigt. Når den kører på 70 lumen, kan den holde i cirka 55 timer på 3 AAA batterier. Og hvis man kører en tand længere nede, jeg ved ikke, hvor mange lumen det er, når den er ned i økonomi modus, så kan den køre helt op til 180 timer. Eller 188 timer, tror jeg. Men jeg har også nogle små cykellygter med, sådan nogle bitte små nogle, just in case. Men jeg vil stoppe her, og næste gang jeg filmer herfra, så bliver det Hareskov station, hvor jeg starter min kamp. På gensyn. Så jeg er ikke helt inde i Hareskoven, sådan det. Jeg er over på venstre side, sydsiden. Men der ligger jo en lille by bag ved mig. Jeg valgte at gå ind på et andet spor. Eller kan gå ind i den beplantning, der nogle gange er her.
Jeg er meget nervøs nu. Klokken den er ved at være 9 nu, tror jeg. 8:30. Så det er ikke blevet mørkt endnu. Men det gør det jo om ikke alt for længe. Jeg stopper lige, så vender jeg lige kameraet. Oppakning, sovepose for ovenpå. Og ja, jeg synes det er vildt så dårlig form jeg er i, at jeg allerede nu går og støvler lidt med mit åndedræt. Men det er nok på grund af den oppakning jeg har på. Hvor meget bærer jeg rundt på? Små 20 kilo vil jeg skyde på. Og det er jo ikke super meget. Men når man ikke er i den bedste form, også langt fra, så påvirker det mig. Så påvirker det jo en. Men det er meget godt. Går på sådan en lille skovsti lige nu. På et eller andet tidspunkt, 500-600 meter fremme, ifølge kortet. Det kort, der jeg havde printet ud. Der skulle vi gerne til venstre. Og komme væk fra den her by dernede. Jeg ved ikke, hvad den hedder, om den bare hedder Hareskov, eller hvad den gør. Hareskov. Det hedder jo Hareskov station. Må det ikke også, den hedder Hareskov? Jeg ved det faktisk ikke. Det er sådan lidt pinligt på en eller anden måde. Men sådan er det bare. Jeg er lidt nervøs, som sagt. Jeg har de her spændinger i hovedet. Ikke decideret hovedpine. Men den her spænding og min hals, den gør også lidt øm. Især over min højre side lige nu. Men altså umiddelbart, så når jeg mærker efter, så er det min halsmuskel. Eller hvad den hedder, den der er herovre. Det er ikke min... det er ikke, jeg ved det, årene. Men det er lidt varmt for mig, når jeg har det her på, og min jumper, som er dejlig varm, og godt nok en svedtransporterende t-shirt indenunder, men det hjælper jo ikke så meget, når jumperne er der. Men jeg er glad for, at jeg kommer ud igen. Og det går jo ikke alt for længe. Så bliver det mørkt. Så den er ved at blive gul. Horisonten. Nu begynder det jo snart at ligne noget. Jeg må hellere stoppe nu, fordi jeg skal være plads til mange klip, og jeg skal være herude i lang tid. Jeg tabte min tyggegummi. Det duer ikke. Hvor har jeg det henne? Det er svært at se. Det kan jeg umiddelbart ikke se nogen steder. Det er lidt noget skidt. Jeg ved godt, at der ikke er stor chance for en fugl for det i næbet og ned i halsen, men chancen er jo der alligevel. Og når jeg går af så stor fortaler for, at vi skal opføre os ordentligt ude i naturen, så nytter det jo ikke noget, at jeg er dobbeltmoralsk. Jeg kan altså ikke finde det. Undskyld. Det kan jeg altså ikke. Det er der ikke noget at gøre ved, desværre. Jeg kan ikke gøre så meget. Nu går vi på en stor sti. Jeg tror lige går ind på den lille sti her. Jeg tror det er et mountainbike trail. Men så går vi lidt ud lige her, så vi ikke er på stien. Det er der jo ikke så meget sjov i. Også selvom at der ikke er så meget sti her, eller at vi stadigvæk er tæt på, så er det jo sjovere at gå herude og ned ad den her skrænt. Så kan man gå herind sådan steder. Nu vil jeg ikke lige se. Bare sådan en lille mosforhøjning her. En gang jord med mos på. Det kan godt ske, at folk ikke måske... Det har sådan lidt en... Det lugter altså bare... Det dufter dejligt. Det lugter ikke. Men jeg må hellere stoppe nu her.
og så forsøge at moderere min videoklip. Den blev jo også over en time. Det er jeg rimelig sikker på. Men det er også okay. Jeg vil stoppe. Det er da bare dejligt, at den her stille ro. Nu er vi også det der længere væk fra Hillerød motorvej. Nu er vi gået til syd. Så nu kan vi nok opleve, om end ikke fuldstændig ro, så det er i hvert fald væsentligt bedre. Der var lige en fugl, der virkelig skrabede. Det lød sådan lidt som de der hekseagtige ting i Ronja Røverdatter. Dem der, ja, det er vel heksefugleagtige. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er der sikkert nogle andre, der kan finde ud af. Jeg skal næsten prøve at gå over den her. Nu er der ikke noget vand, men det kan godt ske, at den er for glat til, at man kan gå over den. Jeg skal heller ikke brække benet. Ej, den er ikke solid nok. Upski. Det er da sådan romantisk på en eller anden måde, at man er sammen med naturen. Den kan man da forholde sig til. De der kvinder der, de der forhold og sådan noget, der ved man ikke, hvor man har henne. Og det er ikke fordi jeg skal bashe kvinder. Slet ikke. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af dem. Eller jeg tror faktisk, jeg kan forstå nogle af dem bare lidt for godt. Og så tolker jeg det. Så sætter jeg nogle andre fragmenter ind fra tidligere erfaringer. Og så går det ikke godt. Jeg har røget en masse træer her. Det må næsten være stormen på et eller andet tidspunkt. Se, de er væltet med roden alle sammen. Så den her skal man ikke falde på. Dem her, jeg har prøvet som spejder engang at få sådan en op i benet. Det gjorde nas, og da min far han skulle undersøge mit ben, og jeg havde gjort helt vildt ondt, altså han tog bare fat. Og så sagde jeg, Nikolaj, der er ingenting. Og jeg prøvede at sige til ham, der er altså noget, far. Og nå, men det kunne jeg ikke gå noget ved. Jeg måtte løbe rundt resten af, på spejderlejren der, på den tur vi var på, og have ondt. Fordi der var ikke nogen, der gad at lytte til mig. Og der var der ikke noget at gøre ved. Jeg kunne ikke gøre noget. Den er meget glat, den der. Nå, hvorom alting er, så kommer vi hjem. Og jeg ved ikke, hvor lang tid der går, fra vi er hjemme. Eller fra vi kommer hjem. Der går en rumtid. Om det har været en uge, eller om det har været nogle dage. Eller måske mere en uge, det ved jeg ikke. Hvorom alting er. Jeg sidder på tønden, på toilettet. Og så jeg har sådan en lille vådområde igen. Desværre så er de her stammer meget, meget ufleksible. Eller, de er ikke ufleksible, de er for fleksible. Så jeg kan måske ikke engang komme over her, som jeg vil. Men så er vi nødt til at kravle over herover. Og jeg har de der små 20 kilo i min rygsæk. Så skal jeg i hvert fald ikke få... Den kunne slet ikke holde til mig. Men der ligger en stamme herunder. Nu er der bare alle de her grene. Jeg var nødt til at fjerne. Nu er det et dødt træ, så det gør jo ikke noget. Ellers kan man ikke brække grene af. Jeg er toget op. Eller den kommer derop. Så det er ikke så langt væk fra det spor. Nu håber jeg, at den her går hele vejen over. Nu har jeg lidt balanceproblemer igen. Og den der, den er ikke stabil. Så kunne jeg også bare lige have gået til venstre. Men hvor fanden skulle jeg det? Nu er jeg snart ned i vandet. Jeg er sådan til min fod er lidt nede i vandet nu. Jeg er nødt til at kravle over. Med min telefon. Nu må se. Fik lige stoppet der, men så kunne jeg have en udmærket mulighed for at fjerne den der kvist, den der i vejen. Og den der skal jeg holde ned på bunden, for ellers knækker den sgu. Den der ved sgu ikke, og den er også lidt sådan ud. Hvad med den der? Skal jeg stå på den? Det var ikke så godt. Mine fødder, de røg begge to i det her vand. Min fod og min telefon, den gjorde også, men jeg nåede lige at tage den, inden den var ved at synke. Jeg ved ikke, om den ville have sunket. Jeg vil have fat i det her birketræ herovre. Jeg håber altså ikke, min telefon den tager skade nu. Jeg næsten lige købt.
Jeg er i tvivl på, om jeg kan komme over her. Nu er begge mine fødder våde. Mine sko er våde. Jeg kan altså ikke komme over her. Det er virkelig. Jeg er nødt til lige at slukke telefonen, fordi det kan jeg jo ikke. Det kan jeg sgu ikke gøre samtidig. Jeg ligger lige i lommen. Herom. Kommer jeg over. Det kan man se det. Jeg er hen fra starten med den her. Det her grantræ. Der kravlede jeg. Jeg prøvede at gå til at starte med. Så støttede jeg mig til birketræet. Jeg støttede mig til det der træ. Og det træ der. Sådan cirka 1,5 meter ude fra det her træ. Der røg jeg fandme i med begge ben, som jeg sagde før. Det her det er sådan et vådområde. Det er lidt problematisk. I og med at mine sko er også blevet gennemblødte. Og jeg har altså ikke skiftet sko med. Jeg overvejede det, men jeg har ikke plads til det. Ja, det begynder også at banke lidt. Men det gør det også stadigvæk. Men ikke for grund af angst. Det er da godt ske, at det kommer til at udvikle sig som angst lige om lidt. Men fordi at det var lidt hårdt. Og også fordi at jeg havde telefonen. Så kan jeg mærke, at jeg bliver lidt lethovedet. Og det er jo nok den der angst, der lurer lidt. Så vi taler lige lidt i telefonen. Nu er jeg nødt til at gå rundt om det her vådområde. Jeg skal nok få se andre steder, hvor det er muligt at prøve det. Men lige nu er målet at komme ned til den der bålplads. Få gang i bålet. Og se om jeg ikke kan tørre mine sko. Jeg kunne også skifte strømper nu, men så bliver de også bare våde. Så kan man sige, så går jeg nok bare varme dem nede i bålpladsen og tørre dem. Det kan man jo ikke rigtigt. Altså jeg kan jo gå rundt om den her 2 veje. Jeg kan gå begge veje rundt. Hvorfor skulle man også det? Altså, det har jeg jo sagt før. Det er ikke noget sjovt i. Men det var da 10 minutter eller et kvarter inde i min udflugt her. Så gik det galt. Nu kan jeg se, at der er et togspor deroppe, så jeg skal til venstre. Ja, det skulle jeg også, fordi jeg gik den her vej, fordi jeg kunne se den her natur. Og det skulle jeg da. Man skal jo da opleve. Også selvom min telefon var ved at drukne. Og mine fusser, de er fuldstændig gennemvåde. Og det er sådan noget stillestående vand. Lavt vand. Så det er rigtig lækkert. Jeg håber ikke, jeg har nogle sår dernede, for så kan der gå infektion i det. Ikke indtil i morgen, men jo, det kan der jo sådan set godt, hvis jeg ikke får kigget på det, når jeg kommer tilbage. Men jeg må lige kontrollere mine fødder og se. Der er en lille fugl. Det kan man ikke se på kameraet, fordi det bliver så pixeleret, når det er til. Men kæft, det her det er bare godt. Fordi selvom det er fuldstændig nedtur og få sine fødder våde, når man næsten lige er startet på den her tur, så giver det også bare den her lykkefølelse. Det gør jeg jo egentlig glad, fordi der er alle de her minder, hvor det er sket før. Og når de gange, jamen, så man altid kunne lige løbe op fra skoven af, op til, over marken, op ad grusvejen, op på bakken, og ind og skifte sine strømper. Man har da godt nok fået et par ord med en gang imellem, men det var ikke altid, de opdagede, at det skete jo. Eller de gjorde det jo til sidst, når tøjet lag, eller strømperne lag nede i vaskekurven, nede i bryggerset. Det er altså på en eller anden måde rigtig smukt. Jeg ville ønske, at jeg kunne komme derud midt på. Og det kunne jeg nok også godt, hvis jeg tog den der. Det vil jeg altså lige se, om jeg kan. Men jeg tror, jeg ligger min rygsæk her og min sovepose, fordi det gør det unægteligt meget nemmere. Så jeg tager lige den her af. Jeg er nødt til lige at køre den hånd ind. Jeg prøver at se, om jeg kan gøre det med kameraet igen. Jeg tror, at den her stamme den er rigtig fugtig og rigtig glat. Men det er jeg nødt til at forsøge. Jeg kan også altid vende om igen, hvis det ikke går. Men sådan ikke man kan se det, at man kan godt. Jeg tror faktisk, hvis man hopper, når man kommer derover. Den her gang ligger jeg lige i telefonen, og så håber jeg, at jeg lige kan filme derovre fra. Umiddelbart, det er lidt tørre område derovre. Det kunne være fedt at komme ind til det der træ inde i midten. Hvorfor? Fordi man muligvis kan. Filme alligevel, fordi jeg kommer til at tænke om, hvis nu tager den her, og bruger den til at holde balancen med, og sætter den frem, og så går frem, så kan jeg jo godt have kamera samtidig. Så er jeg væsentligt mere stabiliseret. Så selvfølgelig, når jeg løfter den op her, og sætter den ned, så skal jeg jo have balance lidt. Men den her stramme, den er jo virkelig den tykkeste, jeg har gået på. Både den her gang og sidste gang. Nu skal jeg godt nok forbi det her birketræ. Og der kan jeg ikke rigtig få den med, så jeg er nødt til lige at gå sidelands.
Så lige flytte den og holde fast i virkestammen. Og så sætte den ned igen. Det bliver sådan. Nu er jeg sgu ikke sikker på, hvordan det kommer til at gå det her. Der ligger den her træstamme over. Jeg lægger den i lommen uden at stoppe den, fordi så kan jeg tale samtidig. Så vil jeg prøve at få den her stamme væk. Den knækkede midt over. Jeg lige den her pind under, fordi der er et træ, der er liv i. Det er skarpt, den er så lang, at jeg skulle nok have valgt den anden en, men jeg tog bare den første bedst. Det er fandme ikke nemt det her, men det skal det heller ikke være. Og løfter vi lige den her. Så skal jeg lige fjerne det sidste af det her. Telefonen igen. Se, den der ligger her, den lagde i vejen. Nu er jeg skruer den gren med den her lange stang. Ja, jeg bruger den som stang. Nu står jeg forkert i forhold til at flytte den her, men jeg er nødt til at prøve. Wow, der var jeg ved at falde i. Fuck. Det her det er også selvtidslivsøvelse, fordi jeg kan godt mærke, at jeg bliver sådan lidt bange. Ikke fordi jeg skulle falde i, men fordi at der er de her somatiske symptomer, som jeg ubevidst trigger. Nu skal vi op ad den. Der er jeg altså, jeg ved ikke om jeg kan se det, den går lidt op. Jeg er nødt til at lægge telefonen i lommen og håbe den ikke falder ud her i den her forlomme, jeg har, den her jumper. Den sidste telefon jeg havde, det var under min indlæggelse. Den sidste her var jeg jo inde nogle dage. Jeg var sgu i toilettet, mens jeg stod og forrettede min nødtørft. Det er jeg ikke sikker på at gå. Jeg skal have lov på den anden side. Men pinder. Jeg kan sgu ikke komme tilbage igen, ser det ud til. Men jo, kan jeg. Det kommer fandme an på. Skal jeg lige fæste den her. Jeg skal hoppe lidt. Så må jeg have min lid til at tage den her. Jeg ved ikke, om man kan høre noget, når den er nede i lommen. Nu er min høretelefonen ved at falde ud. Jeg tager den i munden. Så er den her. Jeg skal herover. Jeg er nok lige nødt til at mærke med pinden. Derovre fra så hertil. Der lagde så den der i vejen. Men altså, hvis jeg ikke har haft den her hjælper i form af den her, så er jeg jo ikke nået herover. Nu mærker jeg lige herover, hvor solid det er. Det er slet ikke solid. Jo, men jeg skal ikke. Håber jeg fandme ikke, at jeg kommer til at få en forstuvning eller et eller andet. Det vil godt nok være træls. Så er det svært at komme tilbage. Så er jeg nødt til at bruge den ligesom ved digerne nede i Sønderjylland. Og så håbe på, at den holder. Det gør den muligvis. Jeg stopper altså lige. Og så lægger den lige i lommen i min bukselomme og låner lynlåsen, fordi jeg vil sgu ikke tabe den. Det vil jeg ked af. Så kan jeg er nødt til at gå tilbage igen. Fordi nu er jeg lige kigger lidt analyserer det her, så er det er bare lige der, hvor birketræet står, at der er sådan forholdsvis fast grund. Og det er der altså ikke. Jeg kan ikke komme over andre steder. Jeg kan ikke komme lige frem. Jeg kan ikke, selvom jeg vil. Så skal jeg få mine fødder mere våde, men så bliver min joggingbukser også totalt våde. Så jeg tror, at den her gang, så stopper jeg altså lige, og så kommer jeg lige tilbage dertil uden telefonen, fordi det er der ingen grund til. Nu er jeg kommet herud. Det er måske sådan, det er jo ikke show-off, men det er fordi, at det skal også inspirere andre til, at man gør nogle ting, som man ikke er sikker. Men jeg stopper. Rygsækken, den ligger derovre sammen med soveposen. Det er jeg lidt træt af, men samtidig så må jeg jo erkende, at det ikke kunne lade sig gøre, men det gode ved det her, ved den her lille tur ud over den lille træstamme, det er jo, så fandt jeg ud af, om man kunne være derude. Ellers har jeg jo ikke fundet ud af, så ville jeg bare gå ud og fundere over det, og måske også ærget mig over, at jeg ikke fik gjort det, eller ikke, altså bare forsøgt. Mit humør, det stiger altså så meget, når jeg kommer herud. Det er helt vildt. Og jeg puster lidt, ja. Men fanden være med det.
Det er okay. Hvor godt. Jeg kan næsten, og det en positiv sidevirkning, eller bieffekt, eller hvad man skal kalde det, dominoeffekt, er jo også, at jeg ikke rigtig kan mærke, at mine fødder er våde lige nu. Og lige nu, der er det svært at høre andet, det man kalder, som der var en, der formulerede på et tidspunkt, menneskeskabt støj. Jeg kan godt høre det, hvis jeg koncentrerer mig. Men hvis jeg nu ikke koncentrerer mine ører, og så bare lytter til alle de her fuglelyde og bevægelser af blade og grene og sådan noget. Der er næsten ikke nogen vind, men der er jo lidt alligevel. Jamen så kan jeg fase de andre lyde ud. Selektiv hørelse. Jeg vil stoppe nu, og så... Jeg har allerede taget, jeg ved ikke, 10-15 minutters video. Det er bare så godt, det er. Jeg må se, om det fortsætter sådan. Det kan være næste gang, jeg optager, så det er et angstanfald. Det bliver jeg ked af, men samtidig, så må man bare komme an, katten. Man kan bare komme an. Her lige på den anden side her, det her, allerede nu, jeg optager. Men her lige på den anden side af det her vådområde, hvor jeg var ude på den der træstamme, for eksempel jeg kom ud midt på. Der er lige sådan nogle små improviserede bålpladser. De ligner ikke, officielle godkendte steder. Men det er da meget hyggeligt. Så er der sådan nogle små træstuber her. Så kan man sidde her. Det er sikkert til, at måske det er nogle børn, der har sat her og hygget sig. Det er da fantastisk på en eller anden måde. Eller det er det jo. Det stopper lige igen. Københavns økobaser. Et forladt hus, eller et tomt hus. Og ellers... jeg ved ikke, hvor meget øko der er over det her. Der er jo ingenting. Og det ser meget sådan fladt ud. Blair Witch eller sådan noget. Nå, men jeg skal langt væk herfra. Jeg har ikke set nogen små voodoo-ting og sådan noget. Så det går nok, men jeg stopper lige. Ved at gå hen og blive mørk. Klokken er ved at være 9:30. Og jeg kommer ud, tror jeg, omkring 8:30. Så det er jo en times tid. Og jeg er bare vild hele tiden. Det er skørt. Men det er meget sjovt. Men det er også fordi, jeg skal gå alle de her underlige steder hen. Men det er også fordi, jeg er helt vildt en spade, en klovn til at finde vej. Jeg skal snart i gang i min pandelygte. Man kan ikke se mig på den her skærm længere. Jeg tror, jeg skal nedad her, så jeg stopper lige. Jeg skal lige være sikker på, at jeg er på rette vej. Prøv lige at fjerne den her og lige sætte noget lys på. Det er ikke sikkert. Det kan man jo ikke rigtig se her, kan man? Nej, det var jo den forkerte. Prøv lige at sætte den på telefonen og se, om jeg ikke kan... Den er godt nok skarp. Jeg skal lige have den her pandelampe på. Det er blevet mørkt nu. Jeg går lige på en sti, fordi jeg er lidt usikker på vejen. Mine fødder de begynder at være sådan lidt trælse, fordi at de er jo våde. Men altså jeg vil sige, de er varme også, fordi at jeg har fået opvarmet den der selve væden, selve vandet til nær kropstemperatur. Hvis det igen er kropstemperatur. Så det er jo godt nok. Jeg vil lige stoppe, og så skal jeg lige kigge på min kort for lige at finde ud af, hvordan det er blevet. Jeg vælger alligevel at skyde genvej. Det synes jeg, der er lidt nemmest. Det er også ikke er det alligevel. Det må vi se, hvordan det er blevet. Om det viser sig, at det var en dum idé. Jeg synes bare, jeg skal væk fra de her skovstier. Ellers, jeg kan også godt få et angstanfald derude. Men det er altså bedre, at jeg får det herinde. Altså på en eller anden måde. Ikke når det kommer til at ske, så vil jeg fortryde, at det sker. Men bagefter, nu rammer jeg faktisk stadig en skovsti. Igen. Man kan se det.
op ad her. Solen den er ikke helt nede, men det går tæt på. Jeg stopper lige igen. Jeg sidder lige og kigger på mit kort. Og jeg er sådan lige vest for Djævlemosen. Meget fedt navn, hva'? I den øverste del af et lille harskov. Jeg ved ikke, om man kan se det, fordi der er jo det her... Ja, her. Jeg er her. Og jeg skal lidt sydpå. Jeg skal herned til. Der er der 2 bålpladser. Jeg er heroppe. Lige lidt nord for Djævlemosen. Og så skal jeg lige herned, hvor man kan se de her 2 ikoner. Det er bålpladser. Og så bagefter skal jeg herfra. Og skal lige se, det er lidt svært at optage her, hvor jeg er markeret. Så det vil sige, at jeg er faktisk ikke så langt væk. Jeg er her imellem og den her bålplads. Og det var faktisk også det, der var min mål. Det var det her, jeg ville lave mad. Der herfra hertil er der en kilometer. Lidt over en kilometer. Og jeg har måske de der 400-500 meter, før jeg kommer til bålpladserne. Så jeg kan få noget mad. Og så er jeg sgu sulten. Min tinnitus, den har været lidt voldsom her de sidste 5-10 minutter. Fordi jeg har været meget stille. Men altså, ellers har jeg haft det okay, synes jeg. Men jeg vil lige stoppe igen. Nu er det ved at være mørkt. Sådan rigtig mørkt. Jeg slukker. Den er bålpladsen. Ja. Det er jo ikke svært at bruge det her, synes jeg. Måske nemmere at gøre sådan her. Så kan man nok godt se den. Så nu skal jeg få den her brænde. Der er egentlig ikke så meget her omkring, så jeg ved ikke, om jeg kan sætte kameraet, så måske kan man se noget, hvis jeg render rundt. Jeg ved det ikke. Jeg prøver lige at se, om jeg kan, om det kan lade sig gøre. Den her tinnitus, den er virkelig træls lige nu, men der er jo ikke så meget støj. Der er lidt. Jeg er jo på bålpladsen nu, så nu skal jeg have gang i det bål. Og det er... Altså når man går rundt her, så er det ved at være godt mørkt, men altså, der er stadigvæk lidt, man kan stadig godt se noget. Men det bliver nok heller ikke rigtig mørkt, eller det gør det jo, men... Ja. Jeg har en rygsæk herovre. Eller ja, min sovepose, og nu tager jeg lige min rygsæk af. Det var godt. Prøv lige at tage noget mindre lydstykke på den her, fordi den går nok skarp, når man skal kigge på den. Nu har jeg lige taget det røde lys på. Men jeg vil have lavet det her bål og få noget at spise. Først skal jeg jo finde noget træ, og det er lidt træls måske, fordi at det har regnet jo her nogle dage, så det bliver måske ikke helt nemt. Men jeg må jo gøre, hvad jeg kan for at få gang i det. Slut. Jeg er virkelig træt af lige nu. Jeg er glad for, at jeg også har forberedt en salat. Det er umuligt at få gang i et bål her. Der er ingenting, der er tørt. Selv bladene, de er jo helt vildt våde. Og jeg har ikke noget op til den haløjse med. Jeg regner med, at det bare kunne gå. Nu vil jeg have mit kort. Men det kan jeg jo ikke bruge. Nu er det ved at blive rigtig mørkt. Det er mørkt nu. Så jeg har ikke andet for, end at jeg må... Jeg ikke lige, man kan justere den her, så man ikke er så voldsomt, for når folk skal sidde. Salaten smager nu godt. Det er egentlig ikke bare andet end mixsalat, økologisk mixsalat. Nogle tomater, nogle agurker, lidt salt, olivenolie. Det er bedre end ingenting. Der er heldigvis også en par pærer endnu. Og hasselnødder, rugbrød, honning, 70% chokolade. Og hvad har jeg mere med? Som jeg kan spise uden at tilberede. Jo, vindruer. Grønne vindruer. Jeg er lidt træt af situationen lige nu.
Men altså, hey, sådan kan det jo gå. Jeg skulle have haft noget optændingsaløjse med mig. Bare noget papir eller noget. Eller noget, ja, et eller andet. Men det havde jeg ikke. Jeg tænkte, det nok skulle gå. Det gjorde det så ikke. Det er man ikke over. Ja. Nu vil jeg spise det her. Og så må jeg gå ud i den mørke skov. Og se, hvordan det går. Indtil videre har jeg ikke haft nogen decideret angstanfald. Jeg har haft Jeg har haft sådan lidt underligt til mode, og jeg har haft det sådan. Jeg har været sådan lidt bange, men ikke rigtig. Men det har jeg været. Jeg justerer lige, så jeg kan se selv rundt omkring. Altså rarest, når man lige kan se foran sig. Pandelampen fungerer super godt. Jeg har et næsten 180 grader synsfelt. Selvfølgelig mest fokuseret midt i. Nej, men den var rigtig god. Jeg kan se rigtig langt også. Jeg kan se de der 40 meter cirka. Rundt omkring. Så det er jo godt. Jeg kan det. Men selvfølgelig bliver det lidt mere interessant, når jeg går ind i skoven igen. Jeg kan mærke, at der kommer et angstanfald. Men det måske skulle jeg prøve at være med at mærke efter. Fordi det er jo lidt at aktivere. Det er en af aktiveringsmekanismerne. Der er jo selvfølgelig også de ubevidste. Hvad kan man sige det? Det er bevidst ubevidste. Det er bevidst ubevidste. Ja, man kan formulere det på den måde. Det har jeg lige gjort. Prøv lige ned igen, så man lige kan se det. Jeg er glad for, at jeg lavede den her salat. Så det er ikke bare frugt og chokolade og sådan noget. Der er selvfølgelig også rugbrød og honning. Jeg håber, jeg kan finde ned til de her shelter. Jeg kan også godt ligge med her og sove, men jeg skulle egentlig hellere sove i shelter. Det er da væsentligt hyggeligere. Jeg kan også godt sove her, fordi jeg kan lukke mig ned i min sovepose. Og gemme mig fuldstændig. Men altså, jeg er jo ikke meget rej. Nej, ikke. Jamen, jeg er selvfølgelig altid sådan lidt spooky, fordi den der dødsangst der, hvis den kommer, den kunne jo godt forstærke og aktivere måske også den fobi, som jeg ikke engang har længere. Lad os stå op igen og spise færdigt. Drik noget vand. Drik en squeeze kold kaffe, som jeg havde håbet på, at jeg kunne lave. Men det er selvfølgelig en ny dag i morgen. Det kan være, at jeg kan lave morgenkaffe i morgen. Jeg vil være henne ved shelter. Der var jo godt nok ikke noget bålplads der. Men det er også ske, at der var ikke på kortet, men der er alligevel. Det lyder jo lidt underligt, at der er shelter, og så er der ikke nogen bålplads. Det plejer det jo være. Ja, ikke altid. Som regel, som udgangspunkt. Mange af de steder bliver så også i Sverige, jeg tænker. Og Holstebro. Der har vi også nogle ude ved Vandkraftsø. Eller længst sted. Ej, der er der faktisk ikke nogen shelter. Det er bare en stor bålplads. Nå. Jo, ja, det kan jeg snart ikke huske. Men jeg stopper nu. Og så håber jeg, at næste gang I ser mig, at jeg stadig fortsætter ved godt mod. Hej. Og ja, klokken er 11. Nu kan man selvfølgelig ikke se det, men jeg er endt nede ved Djævlemosen. Den er lige foran mig nu.
hyggelig, hva'? Jeg ved godt, det er bare et navn. Men jeg skal nok ikke gå ud og lege i den. Jeg får lidt vild ind i skoven. Og kigge lidt frem og tilbage. Men nu har jeg vist fået den rigtige pejling igen. Klokken er ved at snart være 11:30. Og der er ikke meget lys. Der er jo ikke noget lys. Altså det er jo blevet fuldstændig mørkt. Når man går ind i skoven, så er det 100% mørkt. Når jeg kigger op nu, hvis man kigger op på himlen, så kan man jo godt, det er jo ikke, jeg kan se stjerner nu. Det er så meget sjovt, når man render med sådan en pandelampe her. Så alt metal og sådan noget, det spotter man. Men også øjne fra dyr har jeg set et par gange. Jeg har ikke lige kunne se, hvad det var for nogle dyr. Men jeg har i hvert fald set dem. De er sådan set oppe i træerne og sådan noget. Det er også lidt sjovt. Og der har været et par gange, hvor der kom lidt sjov lyde, men det er jo ikke noget, der gør mig bange overhovedet. Men det er da sådan sjovt. Skoven, den lyder helt anderledes som natten. Der er alle natdyr kommer jo ud. Jeg skulle... der er en, der kigger derovre. Eller jeg kan jo ikke se øjet, men det er et øje. Men jeg vil lige stoppe igen, og jeg håber, jeg er kommet tættere på min destination. Jeg har sat et nyt delmål, det er, at jeg skal ned til en eng. Der ved jeg, at der er en stor, rund shelter. Det kunne jo være heldigt. Man kunne jo være heldig, at der ikke er nogen i den, så man kan bruge det i stedet for. Og så track ned til den her mose, til det der halvshelter, det der lille shelter. I morgen tidlig. Det må vi se, hvordan det går. Det er sgu lidt specielt, det her. På den fede måde. Angsten faldt? Nej, men jeg kunne mærke en del gange, at jeg skulle kæmpe med mig selv for at holde den væk. Kommer der en... Ja. Man kan høre det. Vandet, der risler. Jeg har besluttet for, at jeg tager ned til Gedemosen alligevel. Og her er faktisk også en mose inde. Jeg ved så ikke, hvad det er for en. Jeg kommer til at gå den forkerte vej. Det håber jeg ikke. Hvis jeg går den forkerte vej, så kommer jeg til den her lille bro, jeg var over før. Men jeg kommer nok ikke til. Nej, det er en helt anden en. Det er meget sød. Men ja, jeg kommer nok kun til at lave en mere video. Måske 2 små. Lige en, der kommer ned til shelteret, og så en, inden jeg går i seng. Når jeg selv ligger min sovepose, og jeg er stolt af mig selv. Og så bliver det først i morgen, fordi jeg har ikke så meget strøm på. Jeg synes, den er gået hurtigt ned, selvom jeg ikke har lavet så meget video, men jeg vil være op på en halv time, hvis ikke mere. Og måske mere, det er svært at sige. Men jeg har jo gået nogle timer. Men jeg har selvfølgelig også haft hold, og jeg har ikke gået nogle timer. Jo, det har jeg måske også. Men jeg havde den der, på den der, hvad hedder det? Det er bålplads der, hvor det hele det ikke gik. Og jeg ikke fik lov til at lave noget varm mad, fordi at det kunne jeg jo bare ikke finde ud af. Men det er der ikke noget at gøre ved. Hey. Jeg har lige set en ræv. Jeg så øjnene, og så lavede jeg fokus på ham. Altså, jeg havde lyskejl det stærkeste sted. Og så løb han sgu væk, og så kunne jeg se ham. Eller hende, det ved jeg jo ikke, hvad det var. I hvert fald en ræv. Jeg kan også stadigvæk høre vedkommende. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Ej, han er et stykke væk nu. Men jeg kan høre, at han retter rundt inden over og rumsterer. Jeg hører bladene, de giver under hans vægt. Ja,
Det er sgu meget fedt, når man lige ser sådan på øjnene der. Og det har jeg også gjort før, men ikke så tæt på. Jeg har spottet dem, men ja, det var sgu rigtig fedt. Jeg går lige på, jeg tror den hedder Lystvejen lige nu, fordi at jeg skal jo finde frem. Jeg kan også mærke, at min krop den er ved at være træt. Ja, min nakke den er øm, og så nu er jeg på vej ned til T-kryds, Ballerupvej. Jeg vil da gerne gå ind i skoven, og det har jeg også gjort mest af tiden. Men den her, i hvert fald en kilometer, vil jeg har gået 500 meter på vejen. Og der er nok en kilometer mere, jeg skal gå. Det er noget en stil i hvert fald. Og så er der en 500 meter mere. Så der var lidt længere, end jeg lige havde regnet med. Til Gedemosen. Der skal jeg så også ind på den sti igen. Nu er jeg på Ballerupvej, man kan se lyskejlerne. Står der 7 til Farum, 3 til Værløse og 3 til Ballerup. Jeg kunne godt gå ind her. Den vej der. Så skulle jeg også gerne komme ind til, mosen. Men jeg tror altså, jeg lige går til højre her, eller til venstre, hvis jeg vender mig om mod Ballerupvej igen. Og lige tager den der kilometer, den vej, og så har jeg 500 meter til at gå i skoven. Det er ikke noget at gøre med min angst, det er noget at gøre med, at jeg gerne vil frem. Jeg er nødt til også lige at lytte til min krop, fordi jeg har leget en del, og gået en del ekstra, og gået frem og tilbage og alt det der, men jeg stopper igen. Jeg sidder lige fast ved Ballerupvejen. Nu har jeg lige tændt mit røde lys, så folk de kan se mig. Ja, jeg sidder jo godt nok et godt stykke fra vejen af, eller jeg sidder 3 meter fra vejen af. Jeg er nødt til at aktivere. Ja. Jeg kører en del biler. Kort her. Det er jo så lidt i frygten, at der er biler. Fordi hvis jeg nu skulle falde om her, så grund til, at jeg lige begyndte at optage igen. Og jeg fik sådan en stikken ind i midt bag på ryggen, og så lidt øm også ind foranfra. Og det gjorde mig ikke super bange, men jeg var nødt til lige at smide min rygsæk og min sovepose. Så lige tale ind til kameraet lige lidt. Så lige sidde her lige og sørge for, at min puls den ikke går amok. At mit hjerte ikke begynder at galoppere afsted som en eller anden amerikansk fuldblodshest. Det blev så måske ikke den fedeste video, for det blev bare min stemme jo. Man kan se noget lys fra mig. Og okay, i starten der legede jeg jo lidt. Altså, det er jo heller ikke, som jeg har sagt før, det skal jo ikke være fedt, det skal bare være ægte. Så er jeg fandme ligeglad med alt det andet. Det skal bare være ægte. Jeg vil stoppe her, så jeg har lige drukket lidt vand. Jeg vil drikke lidt mere og lige finde mine nødder, mine kære nødder, som jeg virkelig ikke kun jeg elsker at have sådan noget. Jeg spiser dem på min havregryn, og jeg spiser dem, når jeg har lyst til et eller andet snack. Jeg spiser ikke slik. Jeg spiser ikke kager og sådan noget der. Det er meget sjældent, jeg spiser noget kage. Virkelig sjældent. Det er ikke noget, jeg selv køber i hvert fald. Og heller ikke sodavand og sådan noget. Det bliver måske til, det ved jeg ikke, 1,5 liter om året eller sådan noget. Jeg har bare ikke lyst til sådan noget. Det havde jeg selvfølgelig, det havde jeg for mange år siden, men det har jeg ikke længere. Det har jeg ikke haft i mange år. Så det er ikke alle laster, jeg har lidt af. Men jeg vil stoppe igen. Jeg begynder at optage igen her for 30 sekunder siden. Jeg står her ligesom stadigvæk her ved Ballerup. Der var sgu en bil, fordi jeg har den her, det var han troede jeg var i nød. Fordi min røde lampe den blinker. Men det er jo egentlig bare for at markere, at jeg er her. Så
Så der er ikke nogen, der lige prøver at køre mig ned. Jeg tror altså lige, at jeg ændrer den til det andet, så de ikke tror et eller andet. Det duer ikke, men han kørte ned. Han saknede farten flere gange. Og så han kørte forbi lige stille, og så var han lige ved at overveje, om han skulle køre tilbage igen. Og han kiggede på mig, da han lige passerede. Det er sgu da egentlig dejligt, at der er nogle mennesker, der er så opmærksomme. Det kunne jo også være, at der var sket det der med mig. Og det giver jo også igen en sikkerhedsfølelse, mens jeg lige er her. Men jeg skal jo tilbage. Jeg skal jo tilbage og møde de her dæmoner, hvis de kommer. Det må jeg. Som jeg sagde i starten, de kan bare komme an. Så må jeg tage de tæsk, hvis man kan sige det sådan, der kommer. Nu kan jeg høre ud i en ugle, der er i gang med at snakke. Men jeg stopper endnu en gang. Nødt til lige at få ham af den lille fætter med. Jeg ved godt, det er bare en snegl. Men han er da i hvert fald aktiv, eller han er ude i hvert fald. Det er bare sådan nogle små ting, ikke? Det er altså ikke nemt lige at få ordentligt. Han ser meget smukkere ud, når man ser det med sine egne øjne. Men han er jo der. Jeg ved godt, det er sådan en lille ting. Men så var jeg inde på, da jeg havde min dagtur og tidlig aftentur ude i Harskoven. Og jeg også er i Harskoven, bare på nordsiden. Det er de der små ting, som betyder alt. Alle de her små ting, de bliver til én stor ting på en eller anden måde. Men nu har jeg brugt et minut på at filme ham. Jeg stopper. Jeg er næsten ved Gedemosen. Nu er jeg kommet til pejlemærket, eller jeg ved ikke, hvad sådan en hedder. Hvad hedder sådan en? Indikator. Det er også lige meget. Men der er shelteret. Jeg skal bare ind her. Det kan man ikke se. Nå. Så er jeg næsten i mål. Nu er klokken omkring 12. Det var en god tur. Min tinnitus, den er meget markant lige nu. Altså ikke super meget, men den er der. Jeg ved ikke, hvor mange decibel det føles som, men det er da lidt træls i hvert fald. Og om det er stress, jeg begynder altså at tvivle lidt. Men jeg må hellere stoppe nu, og så komme derhen. Jeg har altså ikke så meget strøm tilbage, det ved jeg ikke. 25%, måske 30%. Nå, slut! Jeg har lige været forbi shelteret. Det ligger heroppe af. Det har været 40-50 meter bag mig. Der var sgu en, der har taget den. Så nu skal jeg så ud et eller andet sted. Jeg har Gedemosen lige til højre for mig. Jeg er nødt til lige at finde ud af, hvad jeg gør. Altså, jeg ved godt, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg skal finde et sted at sove. Men her for os. Jeg har ikke lyst til at lægge sådan lige. Der er sådan en lille sti her. Men nu går jeg langs mosen, som sagt. Så nu skal jeg lige have fundet et sted, jeg kan sove. Uden at blive forstyrret. Ej, hvor er det træls. Nå, men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg frygtede også lidt, at det kunne være tilfældet. Nu prøver jeg at se, om jeg ikke kan finde et sted. Sådan. Så det er forholdsvis okay. Jeg tror faktisk lige her, hvor jeg er nu. Jorden, den er forholdsvis blød. Så jeg sover her. Jeg stopper lige, mens jeg laver min improviserede sted at sove. Ej, det er lidt træls det her. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Jeg kommer lige tilbage, når jeg har fået sovepose ud og så videre. Jeg har lige sat min pandelampe. Det er værd, at jeg kan få lidt mere lys på mig. Så jeg sætter mig sådan lidt tættere på. Jeg har fået mine våde sko og strømper af. Trængte til. Mine fødder, de er faktisk lidt opløst. Nu har jeg også gået rundt i et godt stykke tid med våde fødder. Jeg fandt et andet sted at sove lidt længere oppe i skovbunden. Og jeg har her på min venstre hånd, der har jeg en stor træstamme. Det er jo egentlig ikke, fordi jeg har behov for den sikkerhed på den måde, men det er bare meget rart alligevel. Jeg har taget min Valdoxan
Og jeg har lige spist lidt mere chokolade og spist nogle druer. Jeg har jo ikke så meget, så har jeg nogle pærer tilbage, så har jeg det der kylling og sådan noget. Men det kan jeg jo ikke lave. 4 er ikke lavet. Jeg har ikke fundet ud af at lave det bål der. Jeg kan sige, det er ikke helt min skyld i og med, at branden var så våd. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg sidder og kigger på min egen skygge af mit ansigt og min ryg. Det er godt nok en stor skygge. Jeg kan lave skyggespil, men det kan I selvfølgelig ikke se. Det har været godt. Jeg har ikke haft nogen angstanfald endnu, men det kan jo komme her i løbet af natten, når jeg skal til at prøve at sove. Det er jo der, den har været, når jeg har været hjemme og sådan noget. Så er det jo, når jeg skulle til at falde i søvn, jeg ikke turde. Primært, at den kom, og så er det jo løbet op og sådan noget. Det blænder mig lidt det der. Jeg får sådan nogle lyskejler. Jeg tager den altså lige. Jeg ved ikke, om man kan se, at jeg prøver altså lige at skifte til forsiden af den. Af mit kamera, mit forkamera. Min sovepose ligger og jeg har en jakke heroppe, og som jeg skal bruge som hovedpude. En taske, de pærer og druer, og chokoladen ligger derovre i stanionen, og der er et par flasker. Jeg har taget 1,5 liter væske med mig. Det er jo egentlig ikke så meget, men altså, jeg har jo ikke svedt. Men selvfølgelig bliver man lidt dehydreret. Det er jo terrænet. Det er lidt svært lige at få styr på den her med kameraet, så ligger der ovenpå. Så. Jeg vil hoppe i min sovepose, eller jeg vil lige spise nogle druer, selvfølgelig skal jeg lige børste mine tænder. Nej, jeg har taget tandbørste og alt det der med. Og så vil jeg prøve at sove. Så må vi se, hvordan det går. Jeg håber, I alle sammen sover. Dem af jer, der sover, håber I sover godt. Og de jer, der ikke sover, jeg håber, I kommer til at sove godt, når I når så langt. Godnat. Det er ikke rigtigt, men jeg laver lige en sidste her. Nu har jeg lagt min sovepose, men det er ikke rigtigt til at se noget, vel? Hvorfor vil det ikke fungere? Kommer lige den sidste her. Jeg har lagt mig ind i soveposen nu. Eller 10.000. Jeg har fundet ud af, at jeg har mistet mine faktisk rigtig gode høretelefoner. Sådan nogle, der hedder Beat. Og jeg har også mistet min MP3-afspiller til så ligegyldigt den gamle iPod, så det går nok. Jeg ved ikke helt, hvornår jeg har mistet dem. Jeg tror, jeg har mistet dem i starten, men det er ikke noget, jeg lige har fokus på. Nå, jeg vil prøve at falde i søvn nu. Slukke min telefon, så jeg har lidt strøm til i morgen. Jeg håber, man kan høre nogle fugle. Så godnat igen. Klokken er nu 10:01. Og jeg er faktisk gået hen og blevet bange for at falde i søvn. Det er ligesom, jo længere jeg kommer i den fase med at døse ind, jo dårligere bliver min vejrtrækning. Men det er fordi, jeg tænker over det. Jeg er også helt vildt tør læber lige nu. Jeg er glad for at komme ud. Jeg sidder og kigger på mine tænder lige nu. Bare for at optage noget andet.
det spejler sig ind i kameraet. Jeg har fået tandpasta her, jeg ikke får skyllet væk. Jeg er ikke helt tryg på det her. Jeg har ikke noget problem med at ligge herude i skoven. At være i naturen, det kan jeg jo godt lide. Den der tinnitus, som der bare er så markant lige nu. Så den er ikke altså den er så høj i hvert fald, at den er svær at falde i søvn for. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg har fået den. Altså, kan det virkelig være stress? Første gang jeg opdagede, eller jeg fik det, eller 10.000 startede, det må være begyndelsen af det her år, eller slutningen af sidste år. Det er lidt svært at finde ud af, fordi min depression var ved at ramme allerede i slutningen af sidste år. Der var den på vej. Altså min seneste depression, den som egentlig toppede der i slutningen af marts, hvor jeg blev indlagt. Jeg tror, jeg får et angstanfald, når jeg er lige ved at dø sand. Jeg er desværre nødt til at slukke telefonen, fordi jeg er ved at tage for strøm. Og min stædighed siger, at jeg også vil have lov til at optage lidt i morgen. Så selvom jeg ikke kan komme til at ty til telefonen, det er der ikke noget at gøre ved. Så må jeg tage den kamp alene. Det ligger ikke specielt godt, fordi jeg har ikke noget ligger underlag med mig. Og der er en masse sten og sådan noget. Jeg var lige ude for 10 minutter siden af soveposen og rundt og finde blade, for at kunne ligge lidt blødere. Det var faktisk lidt svært at finde, fordi man skulle sortere dem, og det kunne ikke være nogen smågrene og sådan noget, så var det jo lige fedt. Men jeg har fået lavet mig sådan en lille bladmadras. Ligger stadig ikke super godt, men på den lyse side, så er klokken ved at være 1. Den er nok 1 nu. Lige godt. Lige knap. Og om 4 timer, så begynder det at blive lyst. Jeg tror, jeg kommer til at tage tidligt hjem. Jeg vil sove nogle timer. Og så tror jeg vil rykke ved 5-tiden her i morgen. Eller senere i dag. Det er også morgen. Jeg siger om de der godt 4 timer, lidt over 4 timer. Så jeg kan få en 3-4 timer søvn, eller i hvert fald bare 3 timer søvn. Så er det fint, så kan jeg have nok energi til at komme hjem, og så må jeg sove lidt i eftermiddag. Eller så må jeg sove, når jeg kommer hjem, og så sove om formiddagen. Og så vil jeg lægge den her video op om eftermiddagen. Så vi kan få de her øjebliksbilleder så hurtigt som muligt. Jeg ved også godt, altså det er jo ikke nødvendigt, at den kommer op lige med det samme, men det vil jeg gerne. Jeg har den her, at det er jo ikke hver dag, jeg har lagt op, men det er tæt på. Jeg vil prøve at trykke ud lige og så lige pille lidt med noget, og det hjælper nogle gange på 10.000. Jeg ønsker, at jeg havde de der høretelefoner. Jeg forstår, hvorfor jeg har fået 10.000, fordi jeg hører ikke højt musik. Jeg har ikke udsat mig selv for høj musik eller høj lyd. Så det må jo være stressrelateret. Og det passer jo også meget godt med depressionen. Den var i gang, da det skete. Jeg var meget stresset. Da jeg var på de her imokloner, de her indslagspiller, så forsvandt 10.000. Det har jeg jo ikke været på i et godt stykke tid efterhånden.
Det er sådan set to uger siden, jeg tog min sidste. Det er også kun godt. Jeg har nok medicin. Min Valdoxan og Ameton. Og så de der vitaminpiller. Dem har jeg faktisk ikke fået hentet endnu. Dem jeg bestilte i sidste uge. De er på posthus i hvert fald. Det kan være, jeg kan hente dem i morgen. Det er så ikke en kiosk, men de agerer også posthus. Og jeg vil prøve at se, om jeg ikke falder i søvn, og så må jeg tage den her kamp, hvis den kommer. Så håber jeg, at jeg stadigvæk er her til at kunne fortælle om det i morgen tidlig. Endnu en gang, for tredje gang. Godnat. Den her video blev vist meget længere end den anden harskov. Jeg har godt nok lige sagt godnat for tredje gang. Det skal nok, jeg begynder at få det skidt nu. Pasta. Jeg skal igennem det her. Skal jeg bare. Skal jeg vinde. Jeg prøver igen. Godmorgen. Så er det gået hen og blevet morgen. Klokken er 5. Alle fuglene, de hygger sig. De er rigtig ved at sige godmorgen. Jeg har faktisk sovet okay. Jeg har vågnet nogle gange for at skifte stilling, fordi jeg ligger på den her lidt en skråning, og ja, mit underlaget er som det er jo. Det har sådan set været fint nok. Jeg har i hvert fald ikke frosset eller noget. Ikke det, der ligner. Og når jeg har sovet, som nok har været en time eller halvanden gang, nogle gange halvanden. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen tidsfornemmelse om, jeg har vågnet. Jeg ved ikke, hvor mange gange har jeg vågnet. Nok kun 3 gange eller sådan noget. Og klokken den var, altså, jeg ved ikke, jeg har fået en 3 timer eller sådan noget. 3,5 timer. Jeg kan ikke huske, hvornår det var, jeg faldt i søvn i går. Så det var ikke så meget, så jeg ville faktisk, klokken var 5. Jeg ville faktisk lægge mig en time mere. Og bare sådan, bare hygge mig, altså forstået på den måde, at bare lytte til naturen. Ja. Jeg havde også lidt drømme undervejs, mens jeg sov. Jeg var en enkelt, som var sådan lidt et mareridt. Alligevel var jeg bevidst omkring, når jeg var i stand til at kontrollere drømmen. Og det var faktisk, jeg lagde lige her, hvor jeg gjorde. Og det var ligesom lidt at se sig selv udefra, sådan lidt i starten. Og der så kommer et eller andet angreb mig. Der var ikke noget, der gjorde ondt eller noget. Der var ikke noget sådan, altså, det var også en drøm selvfølgelig. Men jeg fik den der, at jeg var i drømmen, så var jeg tilbage i min egen krop, og så havde jeg bare den der, jeg skal vågne nu, jeg skal finde ud af, om det her det rent faktisk sker, om jeg virkelig bliver angrebet i den virkelige verden. Eller om det kun er her i den her drøm. Så jeg var klar over, at det var en drøm, men stadigvæk havde jeg alarmberedskabet i gang, for om det kunne være, om det også forholdt sig således i den virkelige verden. Så der kæmpede jeg lige med det kort, at vende tilbage til den virkelige verden, ud af drømmeland, til den fysiske verden, ja. Og så var der ingenting, altså så vågnede jeg. Det lykkedes mig at vågne simpelthen, mens angrebet stod på, og så var der ingenting, altså. Det var bare mig her. Så
det var ikke sådan super ubehageligt, fordi jeg havde kontrol over den, og jeg var bevidst, men stadigvæk så var det jo sådan, at jeg skal lige finde ud af, sker det her, eller sker det ikke. Det er nok den drøm, jeg husker tydeligst. Der har også været andre. Og det kan være, at jeg er rent af dem også. Men lige nu så er jeg træt selvfølgelig, fordi jeg har ikke fået så mange timer søvn. Jeg har morgenånden lidt. Ej, det er vist ikke så godt. Men mest af alt, jeg er glad. Nu vil jeg som lige lægge mig en times tid mere, hvor jeg håber, jeg ikke bliver angrebet. Vi tager altid lidt senere. Godmorgen for anden gang. Klokken den er 8:05, så jeg fik sovet en del længere, end jeg lige havde troet på. Det har igen været en meget underlig søvn. Jeg havde en masse drømme. Den ene drøm, som jeg drømte sådan flere gange uden at vågne op. Eller måske vågne jeg op, det kan jeg ikke helt finde ud af faktisk. Det er, at jeg sidder i min sovepose, og jeg kan se ud gennem soveposen. Og så kommer der bare alle de her dyr. En masse hyæner og nogle andre dyr, som jeg ikke rigtig kan genkende. Men i hvert fald sådan en hyæne, som er muteret, nogle hyæner, som er muteret med nogle andre ting, som så bliver til nogle helt andre slags dyr, som ikke eksisterer. Og de kommer sådan tæt på mig, og jeg sidder inde i den her sovepose, men jeg beslutter mig for, at det her, det skal jeg bare igennem på en eller anden måde. At de gerne må komme, at de ikke kan tage mig. Så jeg sidder bare derinde i soveposen, og kigger ud på dem, og de kommer tættere på, mange af dem, og jeg kan bare mærke, at jeg får det der, skal man sige, en form for mod, at det er mod, jeg får i min drøm. Og jeg tænker bare, jeg skal ikke vække mig selv nu. Jeg skal bare sidde her, jeg skal nok, det går. Men det er sådan lidt en sjov drøm. Den skal jeg lige, nu får jeg lige den fortalt her, efter jeg lige har vågnet, så må jeg lige prøve at tolke symbolikken i den senere. Der er en ugle, der kalder lidt rundt om, der kalder et eller andet sted i skoven. Se, solen, den er deroppe nu. Det var den også lidt før, eller kl. 5, der var den ikke helt, der var den ikke begyndt rigtig at stå op, men der var det lige så stille. Der var der lidt lys. Det, der gjorde, at jeg vågnede, det var faktisk, at jeg drømte, at jeg var stået op, og at jeg gik lige lidt her til højre, et par meter over her, forbi de her træer, der er lige til på min højre hånd. Og så jeg gik barefod, og så lige pludselig, så kan jeg bare mærke noget stikker på mig. Og det er så bare en hel masse myrer. Og ikke bare sådan nogle små myrer, virkelig nogle store, ja, det hedder jo bare skovmyrer. Og der er bare mange af dem, og de kravler op ad mine ben. Og jeg forsøger at få dem væk, men der er simpelthen så mange af dem. Jeg bruger min colaflaske, som ikke er cola. Det er kaffe. Jeg har lige fået taget det hele af. Og det vågner jeg simpelthen ved, at de er sådan ved at kravle ordentligt op ad mine ben. Og der er så mange af dem, jeg tænker, det her, det duer ikke. Det her, det går hen og bliver farligt, fordi jeg er blevet bidt så mange gange. Jeg har fået så meget, at der er gift i mig. Jeg ved ikke, nej, det er ikke gift. Det er på grund af, er det ikke noget garvesyre eller sådan noget? Jeg kan ikke huske det, jeg har set det et eller andet sted. Eller læst om det på et eller andet. Hvad det er med myrerne, når de bider en. Jeg mener, det er fordi, de putter sådan noget. Jo, det er fordi, der er sådan noget opløsende. De har et opløsende enzym, som der gør. Når de nedlægger et eller andet. Så sådan at der. Jo, så bruger de det her opløsende enzym, eller hvad det nu er, til at kunne fordøje det her mad og sådan noget. Om det er en flue eller hvad det er. Det er noget stil, jeg kan ikke huske det. Jeg kan bare huske, jeg tror faktisk, det er fordi, jeg læste en bog engang, og i den her bog, det var godt nok fiktion, men der følte man
den her myrekoloni og deres kampe mod en anden en. Og det er ikke den der Ant, den der tegnefilm. Det var en bog, jeg læste. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Det var meget begribende, synes jeg. Det var meget spændende, hvordan de her myrer, de gik i krig mod hinanden. Næsten ligesom et eller andet stort slag med bare med myrer og deres kamp. Nå, jeg ved ikke, om jeg lige prøver at tage den her og lige se. Ja. Her er jeg sovet. I ved siden af den her træstamme. Det har ikke været særligt behageligt. Jeg har prøvet at gøre det sådan lidt behageligt. Min lille camp, hvis man kan kalde det, med alt mit stof. Da jeg skulle sove i går, klokken var jo nok 1:30, eller måske var den 2. Jeg fik ikke lige kigget på uret, men jeg havde det godt nok ikke så godt. Jeg var lidt bange, jeg var bange for at falde i søvn. Jeg tænkte, fordi så får jeg panikanfald. Men det gjorde jeg altså ikke. Jeg fik ikke den der dødsangst. Jeg faldt bare i søvn. Og så har jeg vågnet i nogle gange jo. Altså, jeg har også fået sådan en del søvn. Før jeg er, før jeg vågnede på grund af ubehag. Jeg er slet ikke frosset. Ikke det, der ligner. Min sovepose, den er faktisk bedre, end jeg lige huskede. Jeg tror faktisk, at... jeg ved ikke helt. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har fået den fra. Men den er dejlig stor, og man kan rigtig lukke sig ind i den. Jeg har godt nok åbent til den, fordi jeg synes, jeg gerne lige have noget luft. Kunne beslutte mig for, at hvis jeg lukkede for den, jamen, så kunne det være, at de her angstanfald helt kom, så det var bedre at lige have den lidt åben. Rundtosset. Det var lidt noget... Det var lidt træls af den der shelter, det var optaget. Der lagde en og sov op i, han havde hans rygsæk, og den stod under, den her, sådan en, hængekøje, og så var det her, præsendingtag over, det hedder sikkert det eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så nu skal jeg tilbage igen. Det er ikke 5 km eller meget der. Men først skal jeg lige have lidt rugbrød. Og noget vand. Og et stykke frugt. Og lige børste mine tænder. Lige have min morgenmedicin. Og lad mig tale 300 mg. Så jeg vil lige gå lidt ned her. Jeg har godt nok ikke fået mine sko på. Men jeg har da fået nogle bare, tørre strømper på. Spændende at se, hvordan mine sko de er garanteret møgkolde nu. De ligger der hele natten. Han er stadig derovre. Jeg er sådan. Og lige godt derhen er jeg lidt. Han er rundt i bare, eller ikke bare fødder med strømper uden sko. Ikke. Og er det ikke med på filmen nu? Jeg vidste ind. Hvis jeg tager min finger væk, så er den lige til venstre for mig. Mosen, den ligger hernede. Sådan hen. Det er så den, der hedder Gedemosen, så vidt jeg husker. Så oprindeligt ville jeg faktisk veje lidt længere nede. Faktisk næsten et par meter fra mosekanten. Men synes jeg ikke, det var så fedt, så jeg gik herop af. Og jeg har mine ting.
det er rimelig godt, at jeg fik sovet til klokken 8 alligevel, selvom jeg vågnede, eller jeg er stadig vågnet der nogle gange, men jeg så havde alle de der ekstra drømme, som jeg så lige kunne huske nu her, da jeg vågnede. Så dem fik jeg jo lige fortalt, så jeg kan tolke dem. Men jeg er indtil videre, at jeg klarer den. Jeg er træt. Eller jeg er ikke træt. Min krop den er udlagt, fordi at, ja, sov i skovbunden med... Så jeg fik godt nok fjernet sådan de fleste sten og blade og grene og sådan noget der. Og erstattede dem på et tidspunkt med... Jeg gik ud sådan lidt ud. Og hentede en masse blade rundt omkring. Det var også lidt underligt, fordi der tog jeg faktisk ikke min pandelampe på. Lygte. Ja, det er også en pandelampe. Fordi jeg kunne egentlig også se noget, fordi mit nattesyn, mine øjne de havde tilvendt sig til natten. Og så fandt jeg jo en masse blade, men der skulle man jo også lige sørge for, man kan ikke bare lige tage en ordentlig gang blade op, fordi så kommer der jo alt muligt, der er træls for ryggen iblandt. Så det er sådan noget med at tage sådan her bare nogle små blade, og så bare køre sådan over det hele og fortsætte med det. Der skal så pænt mange blade til. Men jeg fik det gjort. Og så min jakke havde jeg så brugt jeg så også som underlag. Hvad fanden? Ja, jeg vil stoppe nu, fordi jeg skal også lige have lidt strøm til, til når jeg skal have en billet og sådan noget. Hej. Det her, det blev i hvert fald den sidste. Jeg er lige på vej til kryds over Ballerupvej. Og så tager vi... Nu har jeg styr på min dødsangst i hvert fald. Det er jeg rimelig overbevist om. Så nu tror jeg bare op ad noget, der hedder Lystvej, når jeg kommer over Ballerupvej. Og så følger jeg bare den op til S-toget skinnerne, og så kan jeg lige gå lidt igennem skoven til højre. Og så skal jeg hjem. Og jeg fik jo sovet lidt ekstra, så jeg skal ikke hjem og sove. Selvom det selvfølgelig være lidt... lidt hårdt med alt det her, der er sket. Der er jo ikke sket. Jeg har ikke haft dødsangst, jeg har været tæt på. Det var sådan noget det her herovre. Det var noget af det vand, jeg så den anden, eller på vejen herovre i går, ikke den anden dag, men nu var jeg jo i sådan set nat. Så skal jeg hjem og lige sætte alle de her klip sammen, og så kommer det op her på et eller andet tidspunkt i eftermiddag. Det blev en lang film, og sikkert ikke nær så sjovt sidste gang. Det er også mig selv, som jeg har sagt flere gange. Det er skide ligegyldigt. Prøv at jeg har gjort det. Altså, det er det, der tæller. Men jeg vil stoppe nu. Hej. Så kommer der alligevel en lille video mere. Jeg kan bare ikke lade være. Jeg har lige mødt en irsk hundehund. Også en ejer selvfølgelig. Dejlig hund. Og er ikke så stor endnu. Altså, hvor stor. Ja, de er jo alle sammen kun et år gamle. Og meget interesseret i mig. Jeg beslutter mig for at gå på de her små stier. Fordi der er ikke noget sjovt med at gå ude ved vejen. Jeg er så ikke så igennem terrænet. Ja, det er også okay. Det gjorde jeg på vejen hernede af det meste af vejen. Og for vildt. Da det blev mørkt. Men jeg fandt der frem til sidst. Jeg fandt sådan en kort på en station af en af de her P-pladser. Der var der sådan et skilt, hvor der var et rigtig kort i farve. Altså. Jeg stopper.